hedder Natasha, og jeg er 22, og jeg er kokkeelev hos Uffe, hvor jeg både er på Café Vognporten og Teatercaféen i Hjørring. Jeg er udlært her den 1. oktober, og så tager jeg en måneds elevstid i Italien. Her der har vi vores frokost, hvor det består af en torsketimbale med sprød rugbrød og urter. Her har vi vores hjemmelavede coleslaw med agurkesalat og syltet hyben, der bliver serveret til vores fasanfrikadeller. Og her der har vi en saltet karameltærte, chokolade, ristede nødder og lidt friske bær. Og her der har vi vores stykkes favorit, som består af vores fasanfrikadeller, vores coleslaw, agurkesalat og syltet hyben. Vores fasaner er faktisk skudt heroppe i Børnekloster, så vi kan ikke få det mere lokalt, end hvad det er.